Okay, sådan der. Hej jo alle sammen, og velkommen til et spil, eller hvad det hedder, Blade Keaton, tror nok den hed. Ja, Blade Keaton. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det ordentligt, men ja. Det skal være sådan meget inspireret anime, det her. Så det vil jeg lige prøve. Jeg kender det ikke så meget. Jeg ved ikke så meget om det, men lad os lige prøve det. New game. Jeg glæder mig til at prøve det. Det ser meget fedt ud, synes jeg. Welcome to Hollow Wish, a protectorate of the Greater Lothurian Empire. Please stand behind the red line. Ballard. Kit. Breaker key. K559558BAL. Tara Lee, leader of Skumatan troublemakers, known as the Nortean Wolves. Bounty? 1,000,000 hex. I'll take it. Actually, Pumpkin, I think I'll take it. Huh? One would hate to mess up that lovely hairdo. Aw, shucks. Are you trying to scare me or something? 'Cause you really suck at it. Okay then, fine. We'll play it your way, shall we? What the... My ship! Oh, I'm sorry. Did you need it? Thanks for this. Ta-ta! Are you just gonna let her get away with that? Actually, yes. You will need to resolve this situation on your own. Blade, heal. Are we ready? Okay, Blondie Belle. Bring it on. What interest do these off-worlders have with us? That human has a new playmate. Let's keep an eye on them both. Yes, ma'am. What are you two noinks doing? She's getting away. Halt. This is a restricted area under the protection of the Sol Triumvirate. Stand back or we will proceed with the use of deadly force. This is your final warning. Thank you. My breaker key! I said, this is your final warning. Okay, Ginger Pants. You can just stop there. Ha! Headshot. No. Awesome. Okay. Sådan slår man... sådan slår man længe. Og hopper på normalt på den knap der. Ja. Okay, let's go. Og, ikke andet vej. Nå, hvor ser hun nuttet ud, det der logo-billede ved livet. Okay. Hvad gjorde jeg egentlig der? Cool. Code Sierra Oscar Lima. Get her, you noinks! Flank her! Og hvad gjorde jeg der? Vent lidt. Okay. Ja, sådan der. Ah! Sådan der. Åh, oh, awesome. Hun skal forestille at være en eller anden kattepige, tror jeg. Ja. Sådan der. Kom, nå. Dobbelt hop. Ja, det kan man. Awesome. Skal de her ting her? Det er lidt en forvirret noget, den her gameplay her. Men det er faktisk ret fedt indtil videre. Falter, damn! Kan man slå ham? Åh, det kan man godt. Mens man er deroppe. What the? Yeah. Åh, oh, fuck. Der er noget herinde. Åh, oh, nej. Kom. Wow, hvordan skete det? Nå, okay. Det må være safe point. Ah. Hop, så der. You, Blondie! Oh, you. Haven't you learned to give up yet?
Nope, they don't teach that in Breaker School. I see they don't teach style either. My breaker key! Efter hende! Så sådan der. Oh yeah. Okay. Ah shit! Lol. Code Sierra Oscar Lima. Sådan der. Yeah. Awesome. Like Klaus. Oh shit. Og cool nok helt for her nu. Det er sgu meget cool. Det her spil, det tror jeg godt, jeg vil spille videre på. Hvad det hedder, det skal lige siges også, at det her spil, det kan købes over Steam. Så hvor meget koster det? Det burde ikke være så dyrt. Awesome. Sly Cooper stil eller noget. Fuck, tilbage. Det var tæt på. Ej, okay, jeg døde. Shift. Okay. Wow. Så smadrer det igen. Cool. Wow, fuck, hvor fanden er jeg hen? Shit. Jeg skal lige herop først. Kan du ikke klatre? Come on. Det er tid til at klatre. Sådan der. Lille misser. Jeg elsker katte. Der er noget med mig med katte. De er søde. Jeg har bare ikke nogen kat. Jeg kunne godt tænke mig en kat. Men desværre, familien kan ikke tåle kat hos mig. Men når jeg har flyttet, når jeg flytter alene, så skal jeg fandme have en kat. Nej, vi skal ikke derned. Jeg kan lide alle mulige forskellige slags kat. Watch out, she's got a blade. For alle katte, faktisk. Om den er så er... Get her, you noinks! Tyk. Jeg elsker tykke katte. De er så nuttet, når de er tykke. No. Ej, okay, jeg skal nok stoppe nu med at snakke om katte. Ja. Lad os bare gå videre. Døj! To damn! Code Sierra Oscar Lima! Fuck. Okay, jeg troede, jeg var ved at dø. Hvad er det der, han var dag? Kan man komme derhen? Man kan ikke komme derhen. Situation, Oscar Mama, go! Awesome. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde her. Shit. Watch out, she's got a blade! Flank her! Fuck. Han parerer. Fuck. Yeah. Got you. Sly Cooper time. Skal lige op. Fuck det. Jeg går lige herop og kigger. Ha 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 ha.
Au, for sat. Skal du kraft derinde? Sierra Oscar Lima. Yeah. Situation Oscar Mama go. Sagde hun ask your mama eller ikke noget? Nå, lige meget. Gæt på, skal her nu? Nej. Au, for sat. Hey, mit blod er lysrødt. Wow, hvad sker der for ham? Nå, okay. Lige meget. Okay. Land. Jump. Jeg skal hen og... Jeg ved ikke. Og sådan der. Nå, fuck. Nej, eller... Nej. Ikke her. Jeg går herned og kigger. Der er noget her. Bonus. Hvad bruges det, det ved jeg ikke. Nå, lad os komme videre. Jeg skal hen og kigge. Nej, der er heller ikke noget. Fuck. Sådan der. Yeah! Der kunne jeg komme op. Hey, yeah! Jump, fucking! Ja, sådan der. Ned med dig. Sådan der. Au, for satan. Det mistede hun lidt lige af. Wow. Fuck, så er jeg hernede. Nej. Yeah. Det er en af dem. Hvorfor
Like bombs. Okay. Nej, kommer jeg den vej? Nå, okay. Gælder på, jeg ikke. Oh fuck, der er nogen, der skyder mig der. Nå, der er der sådan en. Yay! Sådan der. Nå! Go, go, go! Sly Cooper time. Hvorfor siger jeg overhovedet det? Yes! Fuck. Yep. Sådan der. Grats! Ret coolt. Wow, fuck. Og jeg døde? Nå, det er fordi jeg hoppede for højt. Eller for jeg hoppede langt ned. Tror jeg. Okay. Oh fuck, hvad skal jeg gøre? Oh, okay, nu er jeg med. Okay. Oh fuck. Okay, jeg er med nu. Jeg tænkte, hvordan fanden kommer jeg forbi de her laser? Men ja. Oh shit. Ah shit. Oh, okay. Oh shit. Okay, sådan der. Og så den her vej. Yeah. Win get. Hov. Dum kamera. Miau. Skal jeg længere op? Nej, okay. Jeg skal den her vej så. Hvorfor hopper du ikke? Jeg troede lige. Meget fedt spil i hvert fald. Jeg kan godt lide det. Wow. Au, for helvede, jeg havde ham der med de der masser af svær. Sådan der. Hvad er det her for noget? Det giver noget mere point, tror jeg. Den åbner sig den der. Okay, awesome. Au for satan. Ej, hvad? Oh, god damn. Sådan der. Jeg kan ikke komme derop. Den her vej. Kan jeg ikke komme derop? Jo. Fuck. Come on, double hop. Så gider jeg sgu ikke, så klatrer jeg bare her. Sådan her. Come on, bitch.
Oh fuck. Parer ikke mig. Au, for satan, hvordan kan jeg parere? Nå. Kommer de egentlig for det? Lol, hvad fanden sker der med den der boks der? Nå. Åh, der er mere der. Sådan der. Åh, for helvede. Husk, vandet slår mig, mand. Hun er lige deroppe. Okay. Kom her, bitch. Too slow, Sunshine. Give it up, Ballad. You're playing in the wrong end of the pool. What, the toddler's waiting pool? Very droll, Ballad. Ta-ta. Don't run away from me. You are so going to regret this. Yeah. Oh fuck. Vi skal nok den bitch ned. Oh yeah. Nå okay. Så slutter den sådan. Den første mission. Oh. Hvad er det her for et sted? Så kommer man bare lige pludselig her. Nå okay. Oh, hello! You want buy some things? I sell you lots. Oh, top good merchandise. No, thanks. Not right now. I'm looking for... Yes, yes, you looking for this. Hundertan only sell top good quality. No. I'm after... This you after? Mint in box? No, no, no! Hey, it's not even in a box. I'm looking for a breaker. Hold the tongue, got none in stock. You put in order and I get one in 2, maybe 3 weeks, okay? Sure, that sounds perfect. But no, I really need one right now, so sorry, I'm gonna have to look somewhere else. Fine, fine, you go. Hold the tongue, very hungry now. Eat his lunch. Stupid skiff, take lunch again third day! Special order import, too! Pinky, help Hundertan get lunch back? I give the perfect goods for you, okay? Deal. Det minder mig om Star Wars. Nå, okay. yeah. Men, hvad det hedder... Hvorfor fanden gjorde det? Nå, lige meget. Jeg vil slutte her, og så vil jeg måske lave nogle flere, medmindre I synes godt om det. Like eller subscribe, hvis du kunne lide det her, så vil jeg gerne lave en del 2 også, selvfølgelig. Eller måske klarspil, sådan. Yeah. I don't know. Men tak fordi du så med, og ha' det godt. Ses.